Hundesommer. Woof woof. Woof woof. Ja! Shit, man. Shit. Hvad er det dog, vi er gået ind til? Ja, det er en lille hund. Ja! Ja. Altså, til en start, så var jeg jo den eneste her i det her foretagende, som ville have en hund. Jeg var i hvert fald ikke indstillet på, at vi skulle have en hund. Nej, sådan en ville du ikke have. Nej. Okay, så den skal ikke gø for meget, og den skal ikke spise din rullepølse. Nej, det skal den heller. Er det de to krav, vi har til hende? Ja. Jamen, du prøve at forklare hende. Ja, det skal nok. Prøv at høre her. Det skal nok hjælpe. Og da vi så havde besluttet os for, at vi skulle have hund. Nej, da vi så, du havde besluttet dig for, at vi skulle. Da jeg så havde besluttet mig for, at vi skulle have hund. Ja. Ja, nemlig. Så handlede det bare om at vente. Ja, og finde den rigtige. Og finde den rigtige, ja. Ja, klar. Og fast spændt. Også fast spændt. Og spændt. Også fast spændt. Også spændt, ja. Satan og Lynild. Mm-hmm. Det bliver alle tider. Det bliver nemlig alle tider. Ja, det gør det. Så sker det. Hvorfor bliver jeg allerede som en hund? Sådan. Hallo? Hej. Hej, jeg er lige været ude. Nej. Nå. Nå. Jeg synes, der er nogle vældig søde små fiduser, der render rundt imellem hinanden, ikke? Siden, der var jeg absolut ikke interesseret i at få en hund. Nå. Så du også have lidt mus. Hvad siger du til det, Moppe? Ja, jeg synes, det er dejligt. Er det den rigtige valg, vi har valgt? Er det den her? Ja, det er den der. Jamen, det ser ud til at være den rigtige. Ja, godt. Den hænger stadig godt fast. Ja. Ja, hun ser ud til at være gode venner med dig, eller ja. Hvad? Den må stamme fra England eller sådan et sted. Ja, det tror jeg også. Når det er en, hvad her er det, shit dog. Shit. Skit dog. Hvad er det for en ras? Ja, det kan ikke huske det lige nu. Det er en selfie. En Shetland Sheepdog. Shetland Sheepdog. Shetland Nå, det er Sheepdog. Det er ikke Sheepdog. Det er en forhund, jo. Ja. Du kan da ikke tænke om hende, at hun er en Sheepdog. Nej, det kan jeg ikke sige. A good dog. Nemlig. Thank you.
hører man jo godt om. Nå. Shelty? Ja. Ja. Eller ligge med hende. Åh, tak Mariette. Ja. Så, jeg har nogle knuser. Tak for det hele. Kom da. Og vi snakkes jo ved. Ja. Jeg kigger lidt, hva'? Ja, det tager hun ikke sådan. Nej. Men, tak for i dag. Jo, tak. Du ser godt nok her. Så sidder hun der. Ja. Så nu har vi en ny beboer her. Med udsigt, ja. Gaia flyttede ind. Ja. Og det er slet ikke så skidt, selvom det ikke er to katte. Nej, det er ikke. Altså, jeg er da glad for hende, den lille fidus her. Har du fået en ny veninde? Eller er hun bare en fodvarmer? Ja, jeg tror hun nyder det. Men gør du ikke også det? Jo. Jamen. Hun er bare også sød. Ja. Det er sjovt nok, at hun lægger sig op af min fod. Ja. Yeah.